kiggede sig selv i spejlet og sagde, hvor her bevares. Mit liv, det er ganske forfejlet. Jeg ligner en gammel aspars. Så gik hun hen til en doktor med 10 måneders opsparet løn. Skide værd med, hvad det koster. Bare det kan gøre mig køn. Nu ligner hun Gitte Stallone mere end hun ligner sig selv. Med botox og silikone kan man narre fanden selv. Når hun går tur ned af strøg, så siger de, hvor er hun dog sød. Men når hun smider tøjet, er hun stadig mellem 80 og skindød. Hun gik ind på en bar for at finde en uskyldig unge og svind, der ville det samme som hende. Og så gik de sammen hjem. Men da de læser på sengen, der så de det begge to. Han var lige så affældig som hende. Hvad skal man så tro? Nu ligner hun Gitte Stallone mere end hun ligner sig selv. Med botox og silikone kan man narre fanden selv. Når hun går tur ned af strøg, så siger de, gud hvor er hun dog sød. Men når hun smider tøjet, er hun stadig mellem 80 og skidtet.